I dag skal vi se på de forskellige lag i atmosfæren, og vi starter selvfølgelig med troposfæren, som starter ved jordens overflade, altså ved 0 km højde, og så bevæger den sig ellers op til omkring 16 km højde ved ækvator, hvor luften er varm. Ved omkring polarområderne, der er troposfæren går den kun op omkring 8 km højde, og det skyldes, at luften er kold i de områder. Generelt kan man sige, at i troposfæren, så falder temperaturen, jo højere man kommer op. Og man siger, at den falder med 6,5 grader for hver kilometer, man stiger op igennem troposfæren. Derefter kommer man til stratosfæren. Og i stratosfæren, der stiger temperaturen. Ved overgangen mellem troposfære og stratosfære, ligger temperaturen i gennemsnit på minus 50 grader. Og derefter så stiger den så op igennem stratosfæren op til plus 10 grader, der hvor stratosfæren slutter. Og det er i cirka 50 km højde. Så kommer man over i mesosfæren. Og i mesosfæren, der falder temperaturen igen, jo højere man kommer op. For det er omkring 10 grader, og så falder den hele vejen ned til cirka minus 100 grader. Efter mesosfæren kommer man ud i termosfæren, og udenfor igen ligger eksosfæren, men dem taler vi ikke så meget om i dag. Vi skal se lidt på, hvad der sker i de forskellige luftlag. Og hvis vi tager troposfæren, så kan man sige, at man kan møde insekter og fugle i de laveste lag selvfølgelig. De sidste insekter møder man ved omkring 5 km højde. Der har man stødt på humlebier der i luften. Men ellers så er det så luft og fugle og fly, som man møder i de øverste lag af troposfæren. De højeste højder fugle er målt, de er 11 km højde. Men ellers så er det selvfølgelig de store passagerfly, der er heroppe i toppen af troposfæren. De kan flyver som regel omkring 12 km højde. Når man kommer op i stratosfæren, så er der selvfølgelig nogle få overvågningsfly, U2, og dengang Concorden fløj, var den også heroppe i stratosfæren, men ellers er der selvfølgelig ikke så meget liv. Det heroppe ozonlaget ligger. Kommer man så videre op i mesosfæren, så er det heroppe, at meteorsten og andre ting, de brænder op og bliver lavet, så det her, de laves. Udenfor igen, i termosfæren, der kan man møde ISS, den store internationale rumstation, og den flyver i 386 km højde. Og derefter så kommer satellitterne, som ligger imellem 400 og op til 800 km højde. Og så er vi ude i verdensrummet derefter. Omkring skyer og skyformationer, så ligger de i troposfæren. Og det er også derfor, at flyene som regel prøver at flyve så højt, som de må, fordi så kommer man op over skydækket. Og hvis man flyver om dagen, så vil man også opdage, at det er solskin, fordi man kommer op over skylagene. Men det var nok for nu. Tak.